Virkelig lækre hjemmelavede kokosmuffins. De er fyldt med chokolade og nødder, og så er de samtidig glutenfri. De er mega gode. Jeg får pisket æg og sukker og vaniljesukker sammen, og det skal bare piskes til en lækker æggesnaps. Min ovn er også allerede sat til 175 grader varm luft. Når jeg har den her lette, lækre og luftige æggesnaps, så er den færdig pisket. Så tilføjer jeg smeltet smør, og det er bare smeltet langsomt, så det ikke er alt for varmt. Og så er det forrørt det ind i æggesnapsen. Når det er rødt ind i, så tilføjer jeg groft hakket hasselnødder og en lille smule salt. Så har jeg kørt nogle mandler på minihakker, så jeg selv har lavet min egne fine mandelmel. Det synes jeg er lidt nemmere, så mandelmelen bliver ekstra fin. Men den her mandelmel den tilføjes bare i og røres godt ind i mixet. Så er det tid til alt mit kokosmel. Og når det er rørt godt ind i, så er det tid til den sidste ingrediens, som er masser af groft hakket mørk chokolade. Og så er det ellers bare at få vendt i, og så har du den her lækre kokosmuffin. Så har jeg masser af store muffinform, også amerikanske muffinform kan man kalde dem. Og det er ellers bare at få fyldt dem cirka 3 fjerdedel op, måske en lille smule mere end det. Og når de alle sammen er fyldt op, så er de klar til at komme i ovnen. Og der skal de have cirka 20-24 minutter, eller indtil toppen den er rigtig god gylden. Her skal de bare køle af, og så er de klar til servering. De kan fryses, de kan også holde sig længe på køl. De er virkelig lækre. Prøv de her kokosmuffins ad.